Kom nu i da! Ja? Kom nu i, drenge! Fuck, de er nogle tøsedrenge, mand. Det var sindssygt. Det siger vi til. Kom ind der, gør det. Jeg kan ikke få mig selv til det. Bagved! Jeg blev bumpet, men den der, kom. Jeg skal fandme ikke i. Nej, det skal jeg ikke. Jeg fryser egentlig allerede nu. Prøv lige at den ligger bare derude helt i vand for sig selv. Man kan ikke zoome med det bag her, når den filmer. Ja, det er bra. Hvad laver du her?